Velkommen til Historietimen. Mit navn det er Janne. I dag får vi besøg af Jørgen Bo, som har været i USA i 36 år og læse om den amerikanske historie. Hej. Ja, hej. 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 Tak fordi du vil komme i dag. Men selv tak, glad for at I må komme i dag. Ja, du kommer jo helt fra New York, hvor du har studeret amerikansk historie, er det ikke rigtigt? Ja, det gør det. Ja. Og du er jo kommet i dag for at fortælle seerne om den amerikanske uafhængighedserklæring. Det er jeg, Jenny. Det er jeg, yes. Jamen kan du så ikke fortælle os lidt om, hvordan den startede? Jo, men det kan jeg godt. Det hele startede med, at Amerika, om man vil, det blev opdaget af Europe i 1492, og det var herefter, der blev oprettet en masse kolonier i Nordamerika. Det var primært engelske og franske kolonier. Hvorfor var det lige, at Europa valgte Amerika? Jamen, de havde en masse gode eksportvarer, såsom de havde bomuld og de havde tobacco. Det var det, der ligesom gjorde det. Hvornår var det så, at Amerika ligesom satte foden i jorden og sagde, at nu skulle de altså have den her uafhængighed? Jamen, det var den 2. august 1776, hvis jeg husker korrekt. Og det var underskrevet af 66 mennesker. Den blev ligesom forbedret af 5-mandskomittéen, hvis du har hørt om den. Det bestående af blandt andet kendte personer som Thomas Jefferson, Ben Franklin og John Adams. Okay, kan du så fortælle mig, eller fortælle os, hvilke naturretlige begreber den her erklæring er bygget på? Jo, men det var jo, der var en del, men jeg kan ligesom nævne de tre, som blandt andet var de største. Det var 1, alle mennesker er skabt lige. Det er den mest vigtigste, den mest basale af at se. Og så der 2, det er, at de skaber, de har fået visse umistelige rettigheder. Og så 3, det er blandt andet disse, de er altså liv, frihed og stræben efter lykke. Og mener du, at det er de 3 vigtigste, der er? Ja, det vil jeg umiddelbart mene. Det er dem, der vil komme først på min hoved, når du spørger mig. Det skal du have 1000 tak, fordi du gad med at snakke sammen. Tak for det. Det var en fornøjelse. Tak. Jeg er meget bedre, og jeg måtte komme helt bag det. Ja, kære seere, det var så alt, vi havde for i aften. I næste uge, der snakker vi om 2. verdenskrig. Så nu må I have en fortsat god aften. Og så må I nyde jeres egen lille livshistorie, indtil vi ses igen næste uge. Hej. Karl, han styrer kameraet. Karl, han ser på teknisk gøjemøg. Karl, han får papiret ud. Karl, han kan også hente rensetøj. Han taster og tjekker, og han formaterer, så han får meritter, mens han studerer. Det er Karl.